Hej, jeg hedder Mette, og vi skal tale om løbebånd. Et løbebånd er til dig, der gerne vil forbedre din kondition. Løb, det styrker både knogler, led og immunforsvar. Løb ved høj intensitet er rigtig godt til at fedtforbrænde. Og så løb på et løbebånd, det er faktisk mere skånsomt end at løbe på asfalt. Når du skal ud og købe dit første løbebånd, eller dit næste løbebånd, er der 6 ting, du kan overveje. Noget af det første, man tænker på, når man snakker løbebånd, er størrelse på det. Og helt generelt er det sådan, at jo større et bånd er, jo mere det fylder, jo mere stabil vil det være. Til gengæld kan det foldes op, hvis det er hjemmeløbebånd, så kan det foldes op ligesom det her. Og så fylder det altså noget mindre, end når det er foldet ud, som det kommer til at være lige om lidt. Det er nemt at gå til, og du kan meget, meget hurtigt komme i gang med at løbe på det. Løbekomfort har naturligvis noget med løbebåndens størrelse at gøre, altså selve løbefladen. Skal du bruge det til at gå på, er det ikke så væsentligt, om båndet er lille. Men skal du bruge det til løb, vil det aldrig blive for stort. Her er et bånd med en lille løbeflade, 40 x 130. Her er et løbebånd med en stor løbeflade, 55 cm x 1,52 m. Det er nogenlunde det, du finder i center. Et andet vigtigt punkt, som du skal have med i din overvejelse, det er hastighed. Altså hvor hurtigt kan du løbe på dit løbebånd. Om 16 km gør det, eller det skal være 18, 20, måske 22 km i timen. Det hænger sammen med motoren, altså hvor stærk motoren den er. Og der snakker vi kontinuerlige hestekræfter. Hvis du finder to løbebånd, der hver især kan klare 20 km i timen, og den ene har en højere kontinuerlig effekt end den anden, så vil det bedste valg at gøre, vil være den med den høje kontinuerlige effekt. En anden ting, du kan tage med i den overvejelse, det er stigninger. De fleste løbebånd kan klare i stedet mellem 10% og 15% i stigningen. Og er det vigtigt for dig, at du gerne vil løbe meget opad, så skal du også have det med i den overvejelse. Når vi træner derhjemme, er det vigtigt, at vi kan finde noget motivation. Det, der gør, at vi rent faktisk kommer op på løbebåndet og får løbet vores tur og får træningen. Til det, der kan computeren, den kan vise alle de her basale ting med tid, hastighed og distance. Du har også på alle løbebånd adgang til programmer, det vil sige, at den kan øge belastningen eller stigningen. Den kan ændre fart for dig undervejs, så den kan gøre de der ting, sådan som det svarer måske til, hvordan det er, når du er ude at løbe i den virkelige verden. Derudover så kan der være sådan noget som puls. Den her håndpuls, den har også adgang til trådløs. Det er ikke alle, der har adgang til trådløs pulsbælte, så det skal man lige tjekke op på, om der er ren håndpuls, eller om den også kan klare noget med et bælte. iFit kan også være en anden spændende mulighed. Med iFit der får du adgang til at kan lave din egen rute. Du kan simpelthen designe det på computeren og løbe det på båndet. Du kan også vælge at måske løbe Boston Marathon. Du kan konkurrere med andre. Du kan dele dine træningsresultater med andre på Facebook, og du får adgang til en masse spændende muligheder. Løbebånd kan også have ekstra features som en blæser, en hylde til din iPad, du kan sætte din MP3-afspiller til, få lyden ud i højttalerne. Der kan være mulighed for at kan styre nogle ting i håndtagene, som hastighed og stigningsprocent. Løbebånd er en lidt større investering. Det som du til gengæld får, hvis du vælger at bruge lidt flere penge på det, måske spare op lidt ekstra tid, er at du får et bånd, som der bliver større, det bliver bredere, du får bedre løbekomfort, det bliver mere stabilt, motoren bliver større, og dermed kan det yde nogle flere kontinuerlige hestekræfter, altså kan yde en højere fart. Når du har valgt et løbebånd, og du har fået det hjem, så skal det samles. Samlingsdelen tager 1,5 til 2 timer. Efterfølgende er der 3 ting, du skal sørge for, som der skal vedligeholdes. Den ene ting er, at du skal altid sørge for at tørre af for sved. Den anden ting er, at den skal have silikone ind imellem løbeflade og plade. Og den sidste ting er, at valsen engang skal spændes op. Det er uhyre simpelt, og det fremgår i manualen, hvordan det gøres.